Yo, what's up YouTube? Jeg fik de 5 dislikes, som jeg er helt vild med. Jeg tror aldrig, du ser mig klar i mit liv. Så det er lånet. Det må jeg skrubbe ud over. Den der klipper her. Fordi jeg har været glad for så i lang tid. Jeg har selv været musikken i dag. Jeg er glad for det. Husk, at dislike videoen, hvis I kunne lide den. Ja, jeg vil vinde det.